Ja, velkommen til Thorkild Christensen-seminaret. Hvis vi skal give en forklaring på, hvad det er, vi skal arbejde med i dag, så kan vi sige, at det er 10. gang, vi holder sådan et seminar. Thorkild Christensen var jo centrets første formand og faktisk aktiv ved dets stiftelse og i høj grad medvirkende til, at det blev som tænkt i Vestjylland. Jeg citerede for lidt siden hans synspunkter på, hvorfor det var vigtigt, at det, netop dette center lå i Vestjylland. Jeg kan kun sige, at det er en stor glæde, at centret kan være ramme om disse ting, og jeg synes, at det er dejligt, at vi har så stor en referencegruppe bag os, som giver input til, hvorledes vi skal arbejde med. Men nu må vi hellere gå over til dagens program. I dag er det jo Conny Hedegaard, der er hovedtaler, og det er jo noget, vi glæder os rigtig meget til. Hvordan får man gjort det tydeligt, når man investerer for eksempel i vedvarende energi i stedet for et gammeldags kulværk? Ja, så får man altså mindre forurening. Så får man ikke den belastning for sundhed osv. Hvordan får man det omsat til også at være et økonomisk parameter, der kan måles på? Det er noget af det, der tit er svært, i hvert fald i sådan en finansministeriel sammenhæng. Men jeg mener stadigvæk, det er i tråd med den der lidt mere brede tilgang til at forstå, hvad er det, vi investerer i, hvad er det for en fremtid, vi skal i retning af. Det sidste redskab, vi så har på europæisk plan, kan man sige, det var altså målene. Det med at sætte pris på det, og vi har anbefalet medlemsstaterne at lægge deres skattesystem om. Skat er altså ikke noget, EU bestemmer, men vi kan henstille til at hjælpe medlemsstaterne til, hvordan de kan lave nogle skattesystemer, der mere effektivt sætter en pris på forurening. Men det tredje, vi har, det er jo regulering. Altså når vi laver standarder for biler, som vi har gjort i de år, jeg har haft ansvar for det her, varebiler. Sidste uge foreslog, kom vi med et nyt udspil for kommissionen, hvordan vi skal regulere udslip fra lastbiler. Vi har sat kriterier for brændstoffer, biobrændstoffer, regulering for F-gasser. Det lyder kedeligt og teknisk, og det er det også, men det er noget, der er et enormt potentiale i, når man gør det. Vi kan nu reducere de freongas med 70% på grund af den her vedtagede politik, vi har fået igennem her for nogle måneder siden. Altså, på nogle af de der ting, der kan man både gøre, altså hæve barren, så at sige, og fremme noget innovation i Europa. Det er faktisk sådan, når vi laver standarder for vores biler, personbiler, så går der normalt et sted mellem 3 og 5 år, før kineserne kopierer vores standarder. Jamen, det er jo glimrende. Så er vi altså dem, der kan sætte standarden i stigende grad. Globalt med lastbiler prøver vi at arbejde med amerikanerne, så vi simpelthen kunne lave en global standard. Og det sidste, jeg vil nævne, det er så sådan noget helt ned i, og det har jo spillet en rolle i den her EU-valgkamp, og været sådan et eksempel på, hvor fuldstændig tåbeligt det der EU er. Altså for eksempel er man gået ind på EU fra EU's side i forbindelse med noget, der hedder økodesigndirektivet, og stillet krav til, hvor meget vand nyproducerede toiletter må udlede, altså må bruge i fremtiden. Det er blevet brugt rundt omkring i de forskellige lande som sådan et eksempel på, der kan I se, hvor tossede de er. Ja, for mig er det sådan set meget logisk. Hvis man har et indre marked, og man ved, at vi i fremtiden kommer til at have virkelig alvorlige vandproblemer, også i Europa, er det så helt skidt, hvis man i god tid melder ud, at over det og det, når fra dag af, når der så bliver produceret nye toiletter, så sørg for at gøre det med vandbesparende elementer. Er det så helt tåbeligt? Jeg stiller bare et spørgsmål, om det er sådan et af dem, der kommer frem, og nu skal jeg ikke blande mig i den hjemlige politiske debat, men samtidig så er nogle af de ting, der bliver reguleret, jo ikke helt så tåbelige, hvis man kigger på dem sådan en lille smule tættere på, og så er det jo også samtidig sådan, at det kan være bedre at have et sæt regler, end at have 28 forskellige sæt regler. Alternativet er jo tit ikke ingen regler. Alternativet er tit, at hver enkelt land laver deres egen regler, og så skal den der danske virksomhed, der vil ud og konkurrere med det, leve op til dem. Så til allersidst, den her 2030-politik, den mener jeg, at hvis statsregeringscheferen faktisk får vedtaget den til oktober, samtidig med, at man nu får taget det alvorligt med Europas energiafhængighed i lyset af Ukraine og Rusland, så mener jeg faktisk,
Vi får taget nogle meget store hjemlige skridt. Og jeg mener også, at vi får sendt et signal til verden, der vil lægge pres på USA, der vil lægge pres på Kina, der vil lægge pres på andre store økonomier. At vi har leveret, nu er det deres tur til at levere. Og så kunne jeg så slutte med at sige, jeg har det lidt ligesom med filmen Festen. Jeg kan holde to forskellige taler. Jeg vil kunne holde en tale om alt det, der går i den gale retning. Om hvor mange nye kulkraftværker, der stadigvæk bruges, bygges og med gammel teknologi. Og alle de her, nogle af de tal, jeg viste i starten, hvor galt spor verden er på. Men jeg kan altså også godt holde den anden tale, hvor jeg bare kan se, for eksempel globalt, installeringen af vedvarende energi. Altså det er kurver, der går nærmest sådan her. Og når nye teknologier lige pludselig kommer så meget i vækst, så kommer de også ned i pris. Og derfor kan vi for eksempel se, at mange vedvarende teknologier vil være i stand til at være konkurrencedygtige uden støtte allerede fra 2020. Det gælder for eksempel vind på land, det gælder sol, det gælder andre ting. Jeg kan også se, at ressourcebevidstheden øges. Jeg kan se, at lande som Korea, Californien, stat i USA, men altså en af verdens 10 største økonomier stadigvæk, Kina, Chile, Costa Rica, mange lande i Afrika, de er altså begyndt at tænke på de her ting, tage det ind i deres udviklingsstrategier, sætte mål for det, og de lande, jeg konkret nævnte, blandt andet Korea og Kina osv., de har nu, og Californien, de har sat en pris på CO2. Kina har nu 5 børser, hvor de handler med CO2-kvoter. De kalder det et pilotprojekt. Det er et pilotprojekt for 250 millioner mennesker. Det er sådan et relativt stort pilotprojekt. Og det aller sidste, jeg vil nævne, det er, at når jeg så kan holde den positive tale også, så er det, fordi der er ved at ske noget meget interessant. Nu blev Svend Burmester nævnt. Han har haft sin karriere i Verdensbanken. Men i Verdensbanken, IMF, OECD, altså i de centrale økonomiske organisationer, der er man ved at forstå, at de her ting med, hvordan vi skal, det er ikke nok bare at sige, at vi skal have vækst. Hvilken vækst? Hvordan får vi det til at gå hånd i hånd med klima- og miljøudfordring? Det er i stigende grad en del af dagsordenen. Jeg oplevede det meget stærkt, da der var verdensøkonomisk topmøde i Davos sidste år. Det gentog sig så også i år, men sidste år, i januar 2013, den nye direktør for Verdensbanken, Jim Kim, havde fået 10 minutter foran 80 stats- og regeringschef. Der er sådan en fast frokost på verdensøkonomisk topmøde, hvor ja, vi sidder lidt flere, end vi gør, med 80 mennesker, statsminister, finansminister, cheferne for de store organisationer, sådan lidt forskellige, 80-100 mennesker. Og så den her nye direktør for Verdensbanken, han har fået 10 minutter til at gøre rede for verdens økonomiske tilstand. Det kræver meget disciplin, kan man sige, men han brugte altså de 7 minutter på at fortælle forsamlingen. Der er én ting, I alle sammen ønsker. I ønsker vækst, men I er nødt til at forstå, så længe I ikke indtænker klimaudfordringen og ressourceudfordringen i jeres vækstplaner, så får I ikke den vækst, I alle sammen drømmer om. Det var dog et relativt stærkt signal fra den nye direktør for Verdensbanken. Og så er der så løs snak ved bordene, der bliver rapporteret tilbage fra de diskussioner. Og fra et af bordene rapporterede Christine Lagarde, IMF's direktør, tilbage, erklærede sig fuldstændig enig med det, Verdensbanken havde sagt, og det hele blev modereret af OECD's generalsekretær Gurria, som i årevis har sagt det samme. Jeg synes der, så kan man alligevel se sådan konturerne af et paradigmeskifte. Der er en ny tænkning på vej. Jeg håber selvfølgelig, at jeg har været med til også gennem arbejde på EU-plan og sikre, at EU stadigvæk er dem, der kan gå i forvejen. Ikke sådan, at vi går så langt foran, at vi fuldstændig mister de andre. Men nogen er altså nødt til at kunne vise, at man kan have vækst og samtidig tænke miljø ind i det på en fornuftig måde. Så tror jeg også, at flere og flere af de store økonomier er ved at få øjnene op for det. USA er den nye kinesiske leder, taler om, at de skal have cirkulær økonomi i Kina, og de skal i øvrigt basere sig på markedskræfter. Noget sker der i verden. Det havde vi altså ikke hørt for en 10-15-20 år siden. Jeg tror, jeg vil slutte med det, sådan så vi også får rigtig god til debatten. Tak for opmærksomheden.
Den historie, det ligger også nu på, det er vist trygt i information i dag, altså det er Jørgen Steen Nielsen, strålende information på, journalist på information, det er ham, der har lavet det. Men og vi kender hinanden vældig godt, og derfor behøvede vi kun at snakke meget kort sammen, troede vi, og han fik en kommentar. Det viste sig bare, at jeg har i hvert fald svaret på noget andet, end det han skrev om. Jeg svarede på, det er fuldstændig et ufravigeligt krav til de handelsaftaler. De må ikke sænke miljøstandarden i Europa. Det er det, der hedder en rød linje. Og så kan vi alle sammen være bange for, hvad sker der, hvis de sidder og får forhandlet, og så har de fået forhandlet sådan en stor, fin aftale, og så kommer de tilbage, og så er der lige nogle miljøting, de er kommet til at sænke. Men det er altså det er et af det, der hedder red lines. Og derfor, det kan der ikke rigtig chakres med. Men det, information så valgte at slå op på deres forside, det var en passus i et non-paper. Det er helt almindeligt, at der er sådan nogle processer, er nogle ikke-papirer. At der er en passus om, at USA skal åbne sine energimarkeder for Europa. Og det har vi diskuteret, fordi i dag sker der det, som du siger. Amerikanerne har fundet skifergas hjemme hos sig selv. Det holder de for sig selv på det amerikanske marked. Så det er en kunstig lav pris. Det er ikke verdensmarkedsprisen på gas, for de har det så at sige et lukket kredsløb for sig selv. Men de vil ikke rigtig lukke ned i deres kulminer, så de producerer ufortrødent de kul, de plejer også selv at skulle bruge. Men da de jo ikke skal bruge dem, fordi det er billig skifergas, så kan det ikke svare sig. Så kan det bedre svare sig stadigvæk, eller de vil i hvert fald stadigvæk holde gang i de liv, kulminer, og så dumper de meget, meget billige kul på det europæiske marked. Det er rigtig, rigtig dårligt set fra et europæisk synspunkt. Og der har vi sagt til dem, kære amerikanere, I får en urimelig konkurrencefordel ved, at I lukker jeres energimarked der og holder den billige gas hjemme ved jer selv. Det synes vi, I skulle tage og åbne. Det har også geostrategisk betydning i forhold til Rusland og alt muligt andet, at jeres ressourcer kan handles også til andre. Så det er det, der er kravet i de forhandlinger. Og det bliver en stor diskussion, blandt andet i den amerikanske kongres, hvor de er ekstremt splittet på det. Skal USA åbne mod verden? Eller skal de holde de billige ressourcer hjemme, sådan så de stadigvæk kan have kunstig lav energipris? Det er jo klart, at hvis de blev tvunget til at åbne, så ville det jo også betyde, at energiprisen ville gå op i USA, og så ville det relativt bedre kunne svare sig at investere i energiinvesteringer, energieffektivisering eller vedvarende energi i USA. Så der er rigtig meget politik i det her, men i informationsting var det to ting, der overrød sammen. Det er noget af det, FN og blandt andet Ban Ki-moon personligt gør ret meget ud af. For nogle af de der store multinationale selskaber til at gå med, fordi nogle af dem er meget fornuftige. Tag en virksomhed som Unilever. Paul Polman er direktør der. Altså, han er næsten lige så meget miljøaktivist som nogen NGO og bruger ufattelig mange kræfter på det her. Det gør han jo, dels fordi han synes, det er vigtigt, men det gør hans virksomhed jo også, fordi de kan se, at klimaforandringer kommer til at koste en virksomhed som Unilever rigtig meget i fremtiden. Og de har simpelthen beregnet, hvad de årligt taber på de her ting, og det bliver kun værre og værre. Så de kan se, at der er altså både selvfølgelig branding, men der er altså også en god business case i at gå ind og gøre det her. Siemens, altså Shell for den sags skyld. Altså der er mange virksomheder, der sådan set går ind, Philips, går ind helt på topniveau, prøver at anvise bedre løsninger. Så samtidig siger jeg sådan lidt, hvis vi taler om top 500 virksomheder, så er det virkelig, så er de næsten nemmere at have med at gøre end ladet nedenunder. Og det er jo fordi, de er så store, så de kan håndtere det. De har deres egen forskningsafdelinger, de kan hyre deres egen folk, de gør det på deres egen måde, de har ressourcer til det, de har kræfter til det. Hvor det er lidt sværere, hvis man er sådan en virksomhed med 500 mennesker måske. Så jeg vil sige, at nogle af de store gør det, men når så jeg, nu skal jeg jo passe på, når der er kamera på osv., men nu er det så ikke alle top 500. Der er en fossil industri, altså en industri, der lever af af den fossile økonomi, så at sige. Det er benhård modstand mod stort set alt. Sådan lyder det jo ikke, når de snakker, så men det er altid. Prøv at få det til at gå væk, prøv at få det udvandet osv. Og det er benhårdt. Tag bare i USA, hvad der bliver investeret i, og prøv at forhindre klimalovgivningen i USA.
det er enorme. Altså det er enorme summer. Og jeg kan også sige, det oplever jeg jo som kommissær, når vi skal have noget igennem. De kender jo fuldstændig rumlen. De ved, først så skal det igennem kommissionen. Jeg skal have mine 27 kolleger overbevist, ellers får jeg ikke noget ud af kommissionen. Så skal vi altså være 28 kommissærer fra 28 lande, vi skal blive enige. Så det vil sige, at hvis der er noget, der er på vej, så vil de først, de der lobbyister, der er imod det ene eller andet, så vil de først arbejde benhårdt på nogle af mine kolleger. Hvor kan de finde sådan nogen, som måske bedst helst vil høre på dem? Hvis de så kan se, ups, hun fik det igennem alligevel, så rykker hele showet over i parlamentet og over til ministerrådet. Så prøver man at finde de ministre eller de lande, man kan arbejde med, og man prøver at finde de centrale folk i de forskellige grupper i parlamentet, man kan arbejde med. Så arbejder de med dem, og de er dybt professionelle. Og der har været mange eksempler. Et af dem var regulering af standarder for biler. Altså, jeg skal sige, at der er stærke, stærke lobbyinteresse der. Og de har jo det, at de står også for rigtig mange job i Europa. Og det er igen det der med, hvis man kan sige, ups, hvis I gør dit eller dat, så skader det vores jobmuligheder. Det er ret magtfulde argumenter i store økonomier som Tyskland, Frankrig, Italien, de tre store bilproducenter. Så der skal man altså have sine argumenter i orden og vise. I sagde også sidst, vi prøvede at regulere det her, hvor meget det ville skade jer. Bilindustrien har faktisk overopfyldt målene, og de sælger mere end nogensinde. Der er ikke noget, der tyder på, at det rigtigt var til skade. Det har faktisk givet en konkurrencefordel, at man kan producere renere biler end konkurrenterne. Så altså, det er hele tiden det der give and take. Mange store virksomheder går i den rigtige retning, men der er stadigvæk nogle fossiler tilbage, skal jeg hilse at sige. Jo, men altså til det sidste der, det, altså nu nævnte jeg som eksempel med budgettet, som jeg sådan set synes er et eksempel på det. Det lykkedes faktisk at få den ind. Der er i de senere år lavet, og nu skal jeg ikke gå ned i alle mulige detaljer og trætte jer med det, men der er jo lavet sådan nogle henstillinger hvert år, der skal gives til de enkelte lande, før de laver deres næste sæt finanslov. Der var jo en tendens til første år på, det var udelukkende sådan almindelige økonomiske henstillinger, sådan hårde økonomiske henstillinger. Der har vi fået ind nu, nej, det er også henstillinger om energi, energieffektivisering, hvis der er nogle miljøspørgsmål, at det har den der, som jeg nævnte, den tredje dimension, at det er med i det, fordi det hører med til at skabe en fornuftig slags vækst. Så jeg synes faktisk, at på den måde har det været accepteret også, at man at ligesom havde det der tværgående mandat. Transportkommissæren udgav sådan sin store hvidbog om transporten i de næste mange, mange år. Jamen, det er helt naturligt, at klimaet var en væsentlig del af det, han så kom ud med. Og der har jo siddet med i nogle fælles arbejdsgrupper med ham og sådan noget. Så på den måde er det altså blevet accepteret. Så jeg synes sådan set, at kommissionen har givet et eksempel på, at man kan godt på politisk niveau tænke på tværs af de der siluer. Som sagt, det er ikke enkelt, og nede i generaldirektoraterne, der skal jeg sige, der er tankegangen ikke helt gennemført endnu. Det kan jeg godt sige selv med kamera på. Og så vil jeg sige til det med altså teknologiudvikling, 100%. Der er intet af alt det her, vi når, uden en massiv teknologiudvikling. Det var også derfor, jeg lige en passant nævnte, at er der én post, der stiger på det EU-budget, jeg har været med til at vedtage, så er det innovation, forskning og udvikling. Det er den eneste post, der sådan set stiger. Og den stiger massivt, fordi er der noget, vi skulle gøre bedre i Europa, så er det at pulje vores forskningskræfter, pulje kraften til at lave demonstrationsprojekter, hurtigere udvikle nye teknologier og hurtigere få dem ud på markedet. Der kunne det altså hjælpe meget, at vi arbejdede sammen i Europa. Er der noget, kineserne er dygtige til, så er det det. Det kan godt være, at det tager lidt tid at diskutere det og forberede det, men når de så har besluttet sig for det, så kan de altså få det ud, og de kan få det ud relativt hurtigt. Atomkraft, du siger, at kommissionen må have forholdt sig til det. Ja, både ja og nej, fordi det står i EU-traktaten, at det er op til hvert enkelt medlemsland, hvilket energimix de vil have. Det vil sige, at kommissionen må ikke forholde sig til, om landene har atomkraft eller om de ikke har atomkraft. Det bestemmer landene selv. Østrig kunne ikke drømme om at have det. Andre kunne ikke drømme om andet. Det bestemmer de selv. Men der er én ting, der gælder, og det er, at kommissionen støtter forskning i atomkraft, og vi kan mene noget og mener også noget om sikkerheden omkring atomkraft,
Og blandt andet efter Fukushima er der så lavet stresstest af samtlige atomkraftværker i Europa osv. Når vi laver vores modeller på, hvad kan man gøre, og hvad kan man nå samfundsøkonomisk i 2030, 40, 50, så indgår atomkraft. Fordi atomkraft er en virkelighed i Europa. Jeg mener personligt, at det er svært at forestille sig en global omstilling, hvor man ikke havde atomkraft. Atomkraft vil være der, og nye atomkraftteknologier gør også, at det kan, altså man kan løse nogle af de sikkerhedsproblemer osv. Der er bare én ting, jeg synes, man så skal have med, fordi nu nævnte du også det med, hvad det koster. Og du nævnte blandt andet det, Storbritannien lige gør nu. Altså Storbritannien har et nyt atomkraftanlæg, de gerne vil have op at stå, og som de sådan set har truffet principbeslutning om, Hinkley Point. Betingelsen for, det hænger økonomisk sammen, er, at Hinkley Point får garanteret statsstøtte i de næste 35 år. Nu sagde jeg, at politisk skal tænke langsigtet. Det er altså ret lang tid at binde fremtidige finansminister til år 2049 eller sådan noget. Så der er, Finland er jo gået i gang med atomkraftværk, har fået et op og så videre. De er i gang med et nyt. Det er forløbet blevet tre gange så dyrt, som de havde regnet med, og det er lige nu gået i stå. Altså, de er ikke kommet videre, fordi økonomien er løbet løbsk. Så man skal bare huske, ligegyldigt hvad vi taler om her, der er ikke sådan nogle rigtig enkle løsninger. Men atomkraft globalt er jeg enig i, det har en rolle at spille. Og så til de sidste ting omkring vækst, skulle man afløse det der vækstbegreb af dynamik. Jeg forstår helt, hvad det er, du siger, og hvad tankegangen bag det er. Min anbefaling er altid, lad nu være, at vi genopfører diskussionen fra 70'erne om nulvækst eller stopvækst. Fordi det kommer ikke til at ske. Altså det er bare mit type. Det kommer ikke til at ske, og globalt kan man heller ikke argumentere for det. Altså jeg kan ikke stå over for afrikanere og sige, nu synes vi lige, nu skal vi holde lidt igen, fordi nu kan vi næsten ikke, nu kan kloden ikke rigtig klare mere. Altså jeg tror, vi ender i en blindgyde, og så ender vi i sådan en uproduktiv konfrontation, hvor det bliver ligesom dem, der vil væksten, og dem, der ikke vil væksten. Og jeg tror i hvert fald, at dem, der vil væksten, de kommer til at vinde, uanset om man kan lide det eller ej. Og derfor er det så vigtigt, at man i stedet for at koncentrere sig om at stille spørgsmål, hvilken slags vækst? Hvordan vækst? Og noget af det, vi jo skulle blive dygtigere til, det er, når nu vi for eksempel har ren kulkraftteknologi, eller har en udviklet CCS, eller har nogle meget energieffektive pumper, eller hvad det nu kunne være, så ville det jo altså være praktisk, hvis det er udviklingsland. Etiopien for eksempel, vækstrater 7%, 8%, 9% om året, vi ved alle sammen, de har behov for det, hvis de så fik mulighed for at kunne anskaffe sig sidste, nyeste generation teknologi, i stedet for at gentage nogle af de fejl, andre har lavet. Og det er der, verden skulle blive dygtigere til at arbejde sammen. Det er så også noget af det, vi arbejder med i de internationale klimaforhandlinger. Hvordan kan man få nogle offentlige midler ind og understøtte mere omkostningen? Lad os tage Etiopien som eksempel. Mere omkostning ved at vælge en energifornuftig løsning i stedet for en dårlig løsning. Hvis den nu er 10% eller 15%, kan man så gå ind ved hjælp af global medfinansiering og sige, vi løfter de der 10% af, så til gengæld så gør I det, der er rigtigt, også set globalt, fra et globalt synspunkt. Det er noget af det, der forskere siger også. Altså, der er løsninger på, at man kan bruge regnvand, man kan bruge andre slags, altså, man kan have dem i nogle lukkede systemer. Det er nok så kun i byområder, det er rigtig, rigtig fungerer osv. Men altså, der er enormt, og jeg er ikke ekspert i vandskyld af toiletter, men der er mange af de der alternative teknologier, og det, man har villet med den, det var bare sådan et eksempel på EU-regulering, det er at sige, vi ved godt, hvordan man kan klare problemet med skyld for toiletter, med altså markant sænket vandforbrug. Vi diskuterede lige kommissionen forleden dag, og miljøkommissæren, der har det her område, altså han nævnte nogle, det er jo nogle astronomiske tal, der kan spares. Ja, det betyder altså noget. Malta siger, de løber tør for rent drikkevand om 8 år. Okay. Spanien vil have i dele af Spanien meget store vandproblemer i løbet af relativt få år osv. Så det er bare et eksempel på, at når vi ved, hvad man kan gøre, så kan vi ved at sætte en standard trække hele markedet med hurtigere, og så kan vi få lavet den omstilling hurtigere. Det er et dårligt eksempel, hvis jeg tog nævnt det, men hvor man jo gjorde det fra EU's side, det har jeg så ikke haft med at gøre det før min tid, men det var, at man forbød glødepærer, og det var jo også
glødepære. Og mange protester, og hvor skulle man blande sig i det, og så videre. Og de tal for, hvad det sparer energi, at man altså har fået udfaset glødepæren, går over til nogle andre lyskilder og så videre. LED-lys blandt andet. Der var jo blandt andet nogle arkitekter, der ikke synes, det var så rart, at det der rare lys for glødepærer, det har sparepæren ikke helt på samme måde og så videre. Nu kommer der nogle helt nye slags lysteknologier. Så det er igen et eksempel på, hvordan man altså ved hjælp af de der reguleringer kan skabe en innovation på markedet hurtigere, end man ellers vil. Ja, ja, det er også det, og det, der kan offentlige indkøb jo være med til. Altså hvis man siger, det har vi gjort i energieffektiviseringsdirektivet, sagt, at for eksempel hele den offentlige bygningsmasse skal gå foran med nogle af de her ting. Det er også noget, finansminister som tider vonder sig lidt ved. Men den offentlige sektor i Europa, men altså også i Danmark, har jo en enorm indkøbskraft. Og det er klart, at man kan trække nye teknologier hurtigere ud på markedet, hvis man stiller nogle særlige krav om, hvordan man gør det. Ganske kort så går det jo ud på, at man siger, hvis vi skal have en klimapolitik i Europa, der batter noget, så skal man bruge markedet. Alt andet bliver dyrere. Alt andet bliver også mere upraktisk, fordi som jeg sagde, på fælles plan i Europa har vi ikke fælles skattepolitikker. Og derfor dengang man sagde, så lad os vælge det kvotesystem, så var det fordi man kunne sige, det er teknisk ikke en skat, det er noget andet, så det må EU gerne beskæftige sig med, og det kunne landene så enes om, at det måtte EU gerne. Og ideen er jo at sige, at der er et bestemt antal kvoter, som jo helst skal passe med, hvor meget vi skal have reduceret tingene, og de bliver tildelt de største virksomheder og de store energi, altså energiselskaberne i Europa eller energivirksomhederne i Europa. Og tankegangen bag er, hvis man er meget effektiv og ikke skal bruge alle sine kvoter selv, så kan man sælge dem. Det vil sige, at man får et incitament til at blive mere effektiv, så kan man tjene på det. Hvis man er meget ineffektiv, så skal man ud og købe kvoter, så har man altså en udgift. Så kan det også svare sig at prøve at nedbringe den udgift. Så det var bare det er baggrunden for det. Så er det kvotesystem jo rent ind i problemer, som følger af den økonomiske krise. Fordi for at have sådan et kvotesystem, skal nogen jo på et tidspunkt have fundet ud af, hvor mange kvoter skal der være. Hvordan finder man ud af det? Det finder man jo ud af ved at sige, hvad er det, vi tror, der er den økonomiske udvikling. Vi skal vide, ligesom, hvor stramt bliver det her regime. Og så kommer der en historisk krise, og aktiviteten i samfundet falder, produktionen går ned. Og lige pludselig var der jo så en ret stor overforsyning af kvoter. Nu har vi fået det igennem, som var den første del af det, backloading, uden at gå i detaljer med det. Når man har for meget af noget allerede ude på markedet, og prisen bliver meget lav, så lav, at der ikke rigtig er et incitament til at investere hverken i vedvarende energi eller energieffektivisering, hvor klogt er det så at blive ved med at sende mere af det samme ud på markedet? Så det vi foreslog fra kommissionens side var at sige, skal vi nu ikke lige vente med at sende mere ud? Der er rigeligt. Markedet er overforsynet. Vi vil kun gøre prisen endnu lavere, hvis vi bliver ved med de planer, vi ellers havde. Det skulle man tro ikke var noget, der kunne hisse sindene helt vildt op, men det kunne det altså. Så det tog vel et års tid, men det er på plads nu, og det er gået igennem både med parlament og ministerråd. Landenes regering. Og nu er vi så i gang med at reformere systemet. Nu nævnte du den usynlige hånd. Vi vil jo gerne have et system, hvor vi ikke skal ind politisk, hver gang der er et eller andet udsving i økonomien, op eller ned, at vi skal ind og regulere det. Det er ikke meningen med det marked.